Grunden til, at vi har valgt at få DM Cyklocross tilbage til Kalundborg, eller lade billetterne på at få det, det handler i høj grad om traditioner og kærlighed til cyklocross. Jeg personligt er nok lidt af en cross-nørd. Jeg kører ikke særlig godt selv, men jeg er fuldstændig tosset med cyklocross. Jeg ser alt, hvad jeg kan se på nettet. Nu er jeg formand i Kalundborg CC, og så var det oplagt på et tidspunkt, hvor DSU søgte efter arrangører til DM og byde ind her, fordi vi mener stadig, at vi har det bedste sted i landet til cyklocross, og jeg håber, at nogle af deltagerne efter i dag vil give os ret i, at det er et fantastisk og meget grupperet teknisk terræn med udfordringer, man får her på ruten. Tankerne bag ruten, det er jo at komme så tæt på, hvad man kan finde nede i Belgien og Holland, hvor jeg mener, at niveauet eller det tekniske niveau for ruterne er højere end stort set alle andre steder i verden, men man ser i hvert fald. Og vi har gjort det så godt vi kunne. Ruten er meget anderledes end den var for 24 år siden sidst. Der var DM her, der var flere højdemeter dengang, men der var slet ikke lige så mange sving og skrænter, som vi har med her. Men vi er jo spændt på at se, feedback og reaktioner på ruten fra deltagerne, og dem har vi jo heldigvis haft. Det har vi heldigvis over 200 af i dag, så det har været en stor succes.